Hej alle sammen. Hej, det er Silla Gameplay. Men jeg skal spille noget, det er helt slemt. Så går jeg i gang med noget med. Og så... nu vil jeg sige... så kører vi! Så vi starter. Ja, der kommer lidt flæske på vejen af alle de slinte, som jeg kender. Vi først starter med en slinte. Det originale The Egg Pages. Og så starter. Og den her let's play, jeg først stopper, når jeg får alle 8 biler. Men vi starter. Så lad os begynde. Jeg har hørt noget om efter det 5. papir, så kom der sådan meget sjove ud. Jeg har simpelthen prøvet sådan dem, men jeg løber lige, hvis det går. Jeg har lyset. Jeg har hørt et tak om, at hvis man slukker lukken af slinterkoppen, så vil han forsvinde, fordi han går lidt mere hyggeligt. Og det ville ikke være sjovt, hvis jeg ikke spillede med lyd på. Så ville det ikke være alle de sjove lyd, der kommer. Nå. Lad os se, om der er et kritik på den her. Det var der sgu. Candron stod der. Jeg har snortet i dag, synes jeg. Nej, men jeg skal blive. Papir. Follows. Slender! Wapu! Åh, han er der. Okay, sluk. Han er der. Jeg kan ikke se ham. Der er det. Spander! Han fanger mig aldrig. Håber jeg. Det ville egentlig være fedt, hvis jeg får alle 8 papir først. Åh, så kom det til sjove lige. Det er nogle af dem i hvert fald. Lad os gå videre. Jeg kan ikke se ham. Hvor er han? Mm.
Åh, det er dejligt. Kender I det? Når man går en tur i skoven, møder ved midnatstid, har en lommelygte. Og så... Så er jeg en monster på jagtøjen! Man. Jeg spiller kun en omgang slinter på den nye film. Hvor er han? Jeg kan se ham. Du skal fandme ikke tage mig. Jeg vil gøre bekendt. Hvor er han? Jeg kan ikke se ham. Jeg kan ikke se ham. Hvor er han? Åh, der er et træ. Jeg er ikke bange for dig. Slenderman, hvor er du? No. Men det var det for den første forsøg. Så vi ses om lidt. Eller snart hedder det. Så hej hej for nu, folkens.